Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. Jeg vil optage, hvor jeg tager til Birkerød, så I kan se min læreplads. Lige nu der sidder jeg og spiser morgenmad. Det er havregryn med lidt sukker og lidt mælk, så det er jo dejligt. Klokken er omkring lidt over 6, fordi jeg skal faktisk møde lidt senere end jeg plejer. Jeg skal møde klokken 8 i dag, så det er super dejligt. Og det tager sådan cirka en time til at komme til Birkerød. Det er sådan lidt lang tid, men så er det jo godt, at man kan hygge sig med noget musik og sådan lidt forskelligt. Men det håber jeg, at I vil glæde jer til at se, hvad jeg egentlig laver på min vej, hvis man kan sige sådan. Så får jeg også en lille morgenrutine her, hvad jeg gør om morgenen. Jeg tager multivitaminpiller. Og det er både A, B, C, D og E. Og mineraler. Og det skulle bare være mega sundt at tage vitaminpiller. Men det er jo okay. Især når det er ved at være vinter, så skal man altså til at passe lidt på. Og derfor er det meget godt til at se vitaminer, fordi det er C, det er noget ligesom med solen. Man skal have sol for at være frisk. Så derfor, nu når det er vintertid, så husk at tage C-vitaminpiller. Fordi det er altså rigtig godt. Så børster lige tænder, inden jeg tager sko på og pakker min taske. Og så skal jeg faktisk snart ud af døren. Så er klokken næsten 6:30, og så passer det meget godt med, at jeg går ned til min cykel og låser den op og begynder at cykle til stationen. Så har vi den til Indebrønden herovre. Meget kendt, åbenbart. Bag mig, der har vi Kulturvaflet. Et meget, meget kæmpe, stort bibliotek, faktisk. Og hvis vi kører længere hen, så kommer Kronborg, som også er meget kendt. Så ligger færgerne her. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ligger så tæt på. Og et færge hernede. Og så kommer vi til stationen og til selve Helsingør. Når du engang skal til Sverige, så lad være med at tage sundbusserne, som holder lige her. Fordi det er ikke godt. Du skal hellere over have den store her, fordi der er der fede butikker og sådan noget. Det er der ikke helt på sundbusserne. Jeg synes, det er så fedt at bo nede i Helsingør, fordi det er en kort cykeltur på 5 minutter, så er du nede ved stationen. Eller nede til gågaden, så det er super fedt. Jeg har så altid sådan et her blad med, de gratis, og jeg synes, det er mega hyggeligt at læse i dem, når man nu alligevel sidder i toget og bare venter. Der er mit tog, som jeg skal med. Så er jeg endelig i Birkerød, og jeg tog S-toget fra Hillerød til Birkerød. Sådan. Og I må meget gerne lige skrive ned i kommentarboksen, hvilken vej I synes er bedst, at jeg optager. Den her vej eller den anden vej? Her bag mig, der har vi en kiosk og en vinhandler. Og lige nu, der kører der rigtig mange biler. Så jeg håber da, at I kan høre, hvad jeg siger. Men jeg venter også med at optage lidt, til der ikke er så mange biler. Jeg møder normalt klokken 7:15 til 2:15. Men en gang imellem er jeg heldig at møde klokken 8. Fordi jeg har en meget sød chef, der engang imellem giver mig lov til at møde lidt senere. Er vi der faktisk snart, for det er det, vejen hedder på plejehjemmet. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg har fået læreplads i Birkerød på et plejehjem. Et super, super fedt sted. Jeg har været i praktik der, så jeg kender lidt borgerne og selvfølgelig kollegaerne og den mad, vi laver. Så det er jo super lækkert. Og det er mit drømmejob, så det er jo perfekt. Jeg vil prøve at se, om jeg kan huske at tage nogle billeder af den mad, jeg laver, så jeg kan lave en video til jer. Fordi jeg har fået at vide, at jeg faktisk godt må have mobilen frem for at tage billeder. Det må man normalt ikke, men fordi jeg er ny her, så må jeg godt. Bare at borgerne ikke ser, at man har mobilen frem. Jeg skal være i lære i 2 måneder, og så skal jeg tilbage til skolen. Og der ved jeg ikke, hvor lang tid jeg skal være der. Og så skal jeg så tilbage til lærepladsen og være der i 5 måneder. Og så skal jeg til min eksamen, så jeg er næsten færdig med min uddannelse. Men jeg har ikke helt styr på, hvordan og hvorledes, hvor langt til skolepraktikken er, og hvornår jeg skal til eksamen. Men det kunne jeg jo lave en video om, når jeg ved mere om det. Selfie! Nå, okay, det gik ikke helt så godt. Men nu er jeg faktisk ved at være på mit læreplads. Jeg håber, at I kunne lide den her video. I må meget gerne like den her video, hvis jeg skal lave flere vlog. Og jeg håber, at vi snart ses igen. Hej hej!